Hej Christian. Se, det her det er Lotte, og det her det er Frederikke. Og nu skal de gøre sig selv til grin for hele verden. Ej Christian, du skal ikke gøre det. Jeg bliver ked af det. Der var faktisk så mange brugere, at jeg ikke kunne finde et navn i 10 minutter. Can't you see? You belong to me. Jeg vil gerne være kendt, hvor du with every step you take, every move you make. Så jeg skulle stå lidt væk, sådan så lyden ikke bliver taget for mig. Syng højere, mand. Højere. Og skrå. Nu kommer det, jeg kan. I'll be watching you take everything you win, every bond you bring. I'll be watching you every single day, every word you say, every game you play. I'll be watching you every move you take, every word you break, every smile you make. Awful, det er da nok den værste, man kan få. I'll be watching you. Every move you make, every bond you break. I'll be watching you. Det er jo perfekt, Tøs, og tak for det.